Hej hej og velkommen til elektroniktest. Jeg vil lige lave en lille unboxing video af de her HV Labs Black Ice Nemesis radiator her. Det er nogen jeg skal bruge til et build jeg skal lave til som vi skal fremvise til jer og måske også at lave. Altså jeg skal lave en build vlog med det, hvor jeg laver en masse billeder og fortæller lidt om hvad det er jeg har, hvad det er jeg laver der. Så lad os lige tage. Jeg har modtaget to af de her Nemesis 240 GTX'er, og så har jeg modtaget en enkelt 120 GTS. Så lad os da bare prøve at få åbnet kassen her til min 240. Så. Og vi har noget her Attention Mounting Screws. Der står her, at man skal ikke bruge andre skruer end dem, der er inkluderet i kassen til at montere blæsere herpå. Og de skruer, der er der til, det er dem, der ligger her. De er noget større end dem, vi plejer at se fra Alpha Cool og de andre, der nu er. Her der har vi så radiatoren, og jeg ved ikke, om I kan se det, men den er sådan semi åben, så der behøves nok ikke at skulle nogle vanvittige højtryksblæsere til at styre den her, eller til at fjerne kulde herfra, eller fjerne varme herfra, hedder det jo. Og vi har jo selvfølgelig plads til 2x120mm på begge sider af radiatoren, og de er, jeg mener faktisk, det er 55, de er i dybden. Sådan, der ikke står der ikke et eller andet på her. Åh, det gør der, tror jeg. Der står her også, at en 240 GTX, den har en kapacitet på 1000 watt. Og den kan tage op til triple crossfire, altså med tre grafikkort, sådan en enkelt radiator her. Så der burde være rigeligt med kræfter i den her til det, jeg skal bygge her. Lad os lige se, det var tykkelsen af den, jeg lige gik efter her. Den er 54 mm, så altså 5,5 cm cirka i tykkelsen den her vej her. Og hvis man skal have noget, der er tyndere end det, så skal man over i GTS-udgaven her, som er nogle tyndere udgaver. Jeg er så lidt i tvivl over, om de faktisk også er mere finmasket herhen igennem, end den her den er. Dem her, de er ikke lige så åbne som Alpha Cools, de er, som jeg jo ellers bruger i testbænken. Så det bliver spændende at se, hvordan de her de klarer sig med køling. Der er jo selvfølgelig de to stusser her til at montere fittings på. Det er der kun på den ene side, så den kun vende en vej. Der er nogle af, hvad er det her, det er EK's, hvor man kan køre ud på begge sider. Så det var lige en åbning af den her 240 modellen her. Nu vil jeg lige prøve at kigge på 140 eller 120 mm her. Så er det også 2x140 der er før, det er altså 2x120. Det samme klistermærke gælder her, at man skal huske at bruge de skruer, som ligger her, ikke andre. Kan man selvfølgelig godt, men det kræver altså, at man finder de rigtige skruer. Fuldstændig samme teknologi ser det ud til, samme afstand imellem. Dog er den noget tyndere, skal jeg lige fortælle her, hvad den siger, den er. Der er vi oppe i 31,3 mm i tykkelsen, så den er altså noget tyndere, den her GTS-model. Så det er altså det, der er forskellen på GTX og GTS, det er simpelthen tykkelsen på radiatoren. Ellers er de stort set ens, der er stadigvæk de to stusser her, eller de to gevindstykker heroppe til fittings, og de er stadigvæk kun på den ene side. Der er montering til 1x120mm på begge sider, så man kan lave push-pull. Og der er også skruer med til den her, som der var til den anden. Så det var lige unboxing af de ting her. Det skal nok blive et rigtig fedt byg, det jeg skal lave her. Det bliver med et Corsair 240, deres nye R240. Og så kommer der et MSI gaming bundkort i, og der kommer en i7-4790 KI. Grafikkort er ikke helt bestemt endnu, hvad der skal i der. Men det finder jeg selvfølgelig ud af på et tidspunkt.
Og så bliver det jo ellers komplet vandkølet det hele. Der kommer en D5 pump på her. Jeg er lidt i tvivl om, om jeg skal lave hard tubing, eller om det bare bliver med slange. Men det var i hvert fald lige unboxing af de her GTX og GTS udgaver fra Hardware Labs. Tak fordi I kigger med. Husk at subscribe, følg vores channel. Inde på vores forum kan I gå ind og se buildlog og alt det her, og følge projektet, hvad det er, der skal ske. Og jeg håber meget på, at I vil gå ind og kigge og følge med i, hvad der er, der foregår derinde, og måske selv oprette noget af det, I selv sidder og laver. Hej hej!